Findes mordertræet i virkeligheden? Hvad er nissen Rangs hemmelighed, og hvilket stunt i serien var ved at gå frygtelig galt? Få svaret på dette og meget mere i denne video, hvor vi tager et kig på 10 ting, du ikke vidste om Valdis jul. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Fact nummer 1. Valdis jul er julekalenderen, der kommer ud i år, og det er det tredje år i træk, at TV2 har lavet en ny julekalender. Valdis jul handler om drengen Valde, der er ked af, at hans mor og morfar har sat deres fælles hjem, Egebjerggård, til salg. En dag møder han den mystiske ulvepige Tala, der bor i skoven. Hun sætter Valde på sporet af en familiehemmelighed, der måske kan opklare mysteriet omkring, hvorfor gården er sat til salg. Tala mener, at Valde er udvalgt til at være skovens vogter, og derfor er den eneste, der kan genskabe en forsvunden pagt mellem skovens magiske væsener og menneskene. Dette er plottet til Valdes jul, og nogle folk mener, at den minder lidt om en blanding af pagten og Tinka. Fact nummer 2. Valde bliver spillet af 15-årig Sander Lykkeborg, som siger, at det har været en kæmpe oplevelse at have været med i julekalenderen. Nok den største, han har haft i sit liv. Sander beskriver Valde som en meget eventyrlysten og nysgerrig person, og mener godt, at han kan se lidt af ham selv i Valde. Især det med at være eventyrlysten. Tala bliver spillet af 13-årig Flora Augusta, og hvis hun ser bekendt ud, så er det fordi hun tidligere har medvirket i filmene Smagen af Sult, Familien Jul og Nissehotellet. Flora beskriver Tala som at være en mystisk person, der går rundt og snuser til alting. Tala er også lidt nervøs og har pludselig bevægelser hele tiden, fordi hun er et rovdyr. Fact nummer 3. Jeg nævnte tidligere, at Valdes jul mindede lidt om Tinka, og det er også fordi, at det er de samme mennesker, der har lavet Tinka. Familiejulekalenderen er skrevet af Jesper Fink og Thomas Porsager. Den er produceret af Cosmo Film, og det er filmselskabet, som gav os alle tre Tinka-julekalendere. Jeg har lavet en 10 ting, du ikke vidste om Tinka-julekalenderen, så den kan du tjekke ud heroppe lige bagefter. I Valdes jul er der særlig fokus på naturen, og det er derfor, at det meste af serien tager sted ude i skoven, der er hovedarenaen. De to forfattere bag Valdes jul, Jesper og Thomas, håber, at vi tænker en ekstra gang over naturens betydning og får lyst til at bruge mere tid i skoven. Jeg har i hvert fald lyst til at tage en tur i skoven efter at have set serien, men hvad med jer? Stor nyhed. Over i butikken er vi gået juleamok. Der er nu 25% rabat på alt i butikken frem til den 24. december. Så hvis du ønsker dig super billigt Mester Utrolig tøj, så er nu den perfekte tid at bestille. Der er også kommet disse super seje Mester Utrolig julekugler, som sidder perfekt på juletræet. Så skynd dig ind og besøg butikken med det første link i beskrivelsen, inden det er for sent. Fact nummer 2. Sådan en tv-julekalender er bestemt ikke let at lave, og det tager utrolig meget arbejde og mange talentfulde personer at skabe 24 afsnit fuld af magi. Men det tager også ret mange penge, som i rigtig mange penge. Det meste er optaget på Fyn, så den regionale filmfond har lagt hele 3,4 millioner kroner i at få filmholdet til Fyn. At en julekalender er filmet der, giver øen en masse god opmærksomhed. I 2022 blev hvert afsnit af Tinka og Sjælens Spejl i snit set af 1,25 millioner danskere, og Valdes jul er op og runde de samme tal. Det antages, at en julekalender koster mellem 50 og 75 millioner kroner at lave, hvor hvert afsnit kan koste over 1 million kroner at lave. Pyha. Fact nummer 5. Som jeg lige nævnte, er det meste af julekalenderen optaget på Fyn, mere præcist Fåby Midtfyn. Det er faktisk i nærheden af, hvor Tinka blev optaget. Gården, som Valde bor på, findes i Kværndrup. I den uendelige skov støder Valde på det magiske modertræ, som i virkeligheden er et flere hundrede år gammelt egetræ, der kaldes skrædderen. Man kan faktisk tage ud i Harskoven, og træet er det største træ i skoven. Det vides ikke, hvor gammelt træet er, men Naturstyrelsen vurderer det til at være mellem 500 og 600 år. Fact nummer 6. Nissen Rang er en af de mange magiske væsener i julekalenderen. Han kommer oprindeligt fra den uendelige skov og stoler slet ikke på mennesker. Dog ser han selvfølgelig ikke sådan ud i virkeligheden. Nissen Rang blev spillet af den 60-årige svenske Anders Mosling. Han gennemgik lidt af en forvandling, da han både skulle gå med skæg, paryk og kostume. Fact nummer 7. En julekalender kræver hovedroller og en masse andre vigtige biroller, men den har også brug for en masse statister. Jeg fandt tilfældigvis ud af for nylig, at man kan melde sig på som statist på julekalenderer, der bliver filmet. Så hvis man altid har drømt om at være med i en julekalender på tv, bare med en lille rolle, så kan man altså blive statist. Nogle, der har været statister på Valdes jul, beskriver det som nogle bidende kolde, men spændende dage. Nogle mødte nogle af deres allerbedste venner i branchen, hvor de efterfølgende har lavet flere ting sammen. 78% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at de går glip af spændende videoer som denne. Så subscribe det lige. Du får fede videoer hver uge. Det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Fact nummer 8. Til hver julekalender på fjernsynet medfølger der også en introsang. I Valdes jules tilfælde er det den kendte danske sanger Christoffer, der synger den. Et sjovt fact er faktisk, at dette er hans første danske sang nogensinde. Jep, det er ret vildt at tænke på. Jeg tror slet ikke, han forventede, at hans første danske sang skulle være til en julekalender. Fact nummer 9.
Da de første afsnit af Valdes Jul kom ud, blev serien mødt med lidt mixede anmeldelser. Størstedelen var selvfølgelig positiv, men der var også nogle anmeldere, der ikke var så begejstrede over serien. De mente, at der skete for lidt, og at den var så kedelig, at de var lige ved at falde i søvn. Nogle andre har dette at sige. Det er som sådan fint nok, men ikke noget, man falder ned af sofaen over sådan en småkold tirsdag aften. Men hvad synes du? Er Valdes Jul en god eller dårlig serie? Fakt nummer 10. I en af de mest spændende episoder indtil videre kravler Valde op i et stort træ. Sjov nok sker dette i episode 3. Det var en scene, hvor de fleste af os holdt vejret i spænding. Man ser Valde kravle op i det store træ, men pludselig mister han fodfæstet og falder ned. Heldigvis når Tala lige præcis at redde ham, ellers ville det have endt rigtig skidt. Men vidste du, at det slet ikke var sådan, det skete i virkeligheden? I virkeligheden står Valde faktisk bare i en lift oppe i træet og lader som om han hænger ned. Tingen, som faldt ned fra træet, var dog rigtig, men det var bare ikke et menneske. Det er faktisk bare en dukke, der falder ned fra træet, som skuespilleren Flora skal løbe hen og kramme. Så ikke alt, hvad man ser på fjernsynet, er ægte. Det var bare godt, at Valde stod på en lift, ellers kunne det have gået frygtelig galt. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er... Golden Pea. Tillykke, Golden Pea. Du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt, og får nu din plads i denne video. Golden Pea har ingen videoer på sin kanal, men det gør slet ikke noget. De har stadig vist, at de ved en hel del om de allerdyreste danske YouTube-videoer. Så giv dem en stor hånd, og husk, at I altid kan tjekke deres kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvem spiller Valde? A. Xavier. B. Alexander. Eller C. Sander? Spørgsmål nummer 2. Hvor blev det meste af julekalenderen optaget? A. På Fyn. B. På Sjælland. Eller C. I Jylland. Spørgsmål nummer 3. Hvem synger introsangen? A. Rasmus Seebach. B. Christoffer. Eller C. Martin Brygmann. Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig episode med alle svarene rigtige, og giv dem et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet sig med, og så ses vi i den næste utrolige video.